Hvis I kan lide vores videoer, så tryk på abonner-knappen under videoen og følg med. Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag har vi været ude og tage familiebilleder. Sådan så de ud. Nu skal vi have en gave, fordi vi var gode til at tage billeder. Følg med. Den første er Alvina, der har ønsket sig den her. Fingerlinge Elve. Ja. Den anden er Selina, som kan godt lide Gabby Cat. I butikken. Og Liana ønskede sig Sunny. Lille mini. Ja. Med en puppy. Sådan en puppy. Så det er dem. Vi skal åbne nu. Skal jeg hjælpe nu? Ja, de kan begge to se noget. Det er man skal sætte batteri. Du kan lige få baba til at sætte batteri. Der er sådan noget på maven. Åh, oh, nej, har nogle gaver. Oh, den er så sød. Ja. Ja. Skal vi åbne og se, hvad der er? Hvad er det? Hvad er det? Magic Color Pop. Det er dens lort, ja. Måske sidder den i den her. Og laver den lort. De her, de kilde klistermærker. Dem kan man sin æg-hane. Det er sådan en cute ting! Ja. Det er en spamse. Ej, den var ikke tjent så. Må jeg se? Kom. Hvor skal den trykke hen? Og den går nu. Man skal ikke trykke den, fordi jeg har taget mange. Nå, hvad er sådan der? Gør noget mere. Sæt din finger i. Men det er den, der har i bære øjne. Åh, den lukker øjne, det er rigtigt. Må jeg sige? Den griner, den lukker øjne. Den vender på. Nå, den har lukket øjnene, når den hænger. Skal vi prøve at åbne den her? Ja. Måske er det, fordi det er slim. Ja, jeg tror det. Ja, det er slim-agtigt. Det er fordi, det skal være farve, som den. Man kan også putte den på en tus. Den har alle mulige lyd. Man kan også putte den på en tus, fordi jeg fik selv åbne den. Ja, måske kan du putte puppen herind. Når du er færdig med at lege med den. Ja, men der er et hul under. Ja, men det er ikke så meget, den kan komme ud. Ellers kan du sætte det her ind. Et hul under. Den hedder Rufus. Der er nogen, der hedder Pinky og Zed og Rocket og Brownie og Sandy og Fluff. Den hedder Rufus. Ja. Og Rufus har sådan en
hundehus på sin mave. En lille miv der, en lille miv her. Tag Pandis hånd, det er nu, det sker! Tak fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide vores video, så tryk på abonnerknappen under videoen. Vi sluttede aftenen med noget sushi, som er pigernes favoritmad lige for tiden. Abonner på vores YouTube-kanal for at se flere sjove videoer. Vi sætter stor pris på det, og det er helt gratis. Følg med!